Så. Så er jeg bare kommet på skuddet. Ja, Stefan har glemt sin jakke igen. Men han har det mindste fået øretelefoner med den her gang. Ja. Nu skal vi ned og have retler. Ja. Frysepizza, ja. Så laver vi mad. Der er konkurrering i hytten, der. Kan vi få det op og koge, eller hvad? Det er en god sovs. Vi er kartflaske strorum nede, du. Og herres gud, det skulle da... Det er så. Det er så, altså det er så. Stefan, han kan ikke finde ud af snit løg. Han er i gang med at snit løg med skrald på. Så er det blevet noget værd lort. Så Mr. Chef her har man nødt til at få ind og så sige til hans slave. Du hater bare for meget for mig. Første video. Så. Så med bussen. Håber vi kommer over til liften nu. Kameraet ruller. Første tur. Det går da fint. Så er der undervisning. Ja. Er det Bjørns første? Ja, det er O. Er det O? Ja. Sådan. Prøv at se O. Hey! Eller hvad, så laver jeg den til pizza. Ja, så laver du den til en pizza, så kan du mærke den bremse. Vi er sikre på, at den bremser. Ja. Brem! Du laver ikke pizza. Du kan ikke køre ind i mig. Pizza, Bjørn. Pizza, Bjørn. Okay, du sender den også bare. Pizza. Nej. Jeg skal lige få løftet ham der. Hvad? Hvorfor pizza er du ikke? Nej, panikket. Det tror jeg. Hvordan går det? Lort! Det går virkelig dårligt. Jeg kan simpelthen ikke komme bag. Nej, men så er muligheden. Fucking ondt i mine hånd. Så er muligheden, at du lige vender nu. Sådan rundt over mod mig. Yes. Og så kan du gøre mod. Undskyld mig. Var det med vilje, du foreslog det der, Victoria? Jeg tror, hun har set det for sig. Var det hvorfor det der? Er du klar, hvor mange gange jeg har været med at lægge? Så. Godt, du har ondt den går ind. Jo. Og hvad mere? Hvad med dine fingre? Det er 2 + 2 sammen. Hvordan er det at stå på ski, Jo? Det er sjovt. Det er hyggeligt. Det går ondt i skulderen. Sådan. Køre ned, så... Ja, hele vejen ned. Nej, jeg vil ned, hjem, sko, en øl, før vi rammer Spar, handle, hjem. Ja. Så er vi på afterski. Se bag liv. Så skål på det.
Kommer skiskolen. Hæftig, I er gode. Jeg kan godt se, at jeg har været på skiskole. Jeg filmer. Jeg er lige bag dig. Ja. Så er der frokost. Hvad? Og så tænker man, er det et pizzabrød, han sidder og spiser? Nej. Det er en pizza, der er foldet 3 gange, og så spiser han den fra bunden. Stjernepsykopat. Det var lige det mest oplagte. Vi sidder begge to og strider med røven. Ja. Og de kan godt vælte. De kan godt vælte. Jeg skulle synes, at jeg er blevet... Jeg skulle da være for det sådan. Ja! Mark. Det der, der vi begynder at snakke så smadret ind i os andre. Kæft, mand. Men jeg synes sgu da... Det går 100 gange bedre i dag, end det gjorde i går allerede. Så fik vi lige startet brætalarmen. Nej, det har ikke noget med det der at gøre. Og så kom, jeg havde været nede tidligere og banke på Kromuters dør, hun gad sgu ikke komme ud. Vi mangler nemlig opvasketaps. Men der fik vi hende skulle lukket ud af sin hule. Er du klar med at filme? Ja. Og så fik vi tapsene. Så nu er alt godt. Og vi har afmeldt brandvæsenet. Jeg er ved at gå på forkert, så det er sygt mærkeligt det her. Vælg op, hvad kan den skal til ved, Så er vi kommet på bussen. Så hjem. Det er lille juleaften. Vi har næsten hele bussen for os selv. Så det er luksus. Hvornår kører vi nu? Kraftigt lys.